Hey YouTube for helvede. Hey YouTube for helvede. Hey for helvede, mand. Conrad og Rune. Ja, altså Conrad og Bernard, ikke? Så jeg er faktisk Conrad, så Rune Bernard. Det er faktisk. Ja. Okay, inden det spidser helt ud, så vil vi gerne lige sige, at det, vi ved ikke hvorfor, men lyden og filmen passer ikke sammen, og vi ved ikke, hvad vi skal gøre ved det, men vi vil bare gerne opleve det. Og det er mega dårlig stil at opleve noget lort, men vi gør det alligevel. Dårlig stil til os for helvede. Og det kan godt være, at I er totalt nederen, eller vi er totalt nederen, og I har lyst til at dræbe os og alt muligt, men det er fint nok, men det er bare så hyggeligt at lave videoer. Altså, og hvis det skal lige sige, vi gør det for hyggens skyld, det her, ikke? Men vi vil stadig gerne gøre noget, som I kan lide, på grund af, det er jo altså ikke bare at uploade den. Ja, jeg kan godt lide at prutte jo, men... Kan du det? Det er sjovt, det kender jeg ikke så meget. Men folk, de vil ikke se på det, så jeg uploader det til YouTube. Altså, det kan man jo ikke. Det er jo ligesom... Ja. Hallo. Connor, ved du hvilken nogle videoer vi også skal lave? Hvad? Vi skal sgu da lave skate-videoer. Okay. Vi oplever også videoer fra min Apertouch. Og min mobil. Nej, bare for min iPod Touch, ikke? Men, og så det er så scooter lige med trækløbehjuls videoer. Det er vi temmelig syge. Ja. Nemlig, ja. Conrad and Bernard. Men ja, det spasser fuldstændig ud lyden, men det er altså mega sjovt at lave. Ja, så det puha, hvad skal jeg sige her? Så det her. Puha, jeg bliver sgu så liderlig. Jeg bliver sgu så liderlig, mand. Jeg får orgasme, når du laver det. Jamen for helvede. Det er jo også dejligt at lave noget, man godt kan lide mig. Det er ligesom at få tiden til at gå. Er det seriøst noget med få tiden til at gå? Nej, tiden den stopper på et løbebånd. Nej. Seriøst? Nå, skal vi ikke få lavet vores hus? Jo, jeg skal bare lige sætte det her over. Boom. Bau, tika, bau, wow. Nå, men jeg tænker, skal vi få lavet sådan en lille platform, hvor vores hus skal være, eller sådan noget? Jo, det er godt. Jeg er en hund, som er frygteligt klog. Både ord og rundt på nettet. For helvede, du spiller på min hånd. Og jeg har sådan en sår på læben, det var fandme næst. Seriøst? Ja. Har jeg aldrig prøvet før. Jeg har sådan en sår inde i læben. Nå, så det er jo heller ikke et sår, Conrad. Hvad er det så? Så det er jo et blåt mærke. Sådan herinde. Det kender jeg godt. Jeg laver verdens mest epic hus. Epic house. Jeg elsker altså din måde at lave hus på, Rune. Den er fandme god. Nej! Jo, okay. Det kan jeg få 64 af. Yes. Den er sgu så dejlig. Det er det fandme om. Det er også dejligt at lave videoer. Det synes vi begge. Det håber jeg, I ved. Nå, hej. Jeg bliver sgu så liderlig. Jeg bliver sgu så liderlig indeni, når du gør sådan der. Ikke ude på, kun indeni. Nej, okay, det her det smider vi lige ud, ikke? Og så tager vi lige 4 stykker træ. 1, 2, 3, 4. Og så tager vi lige den her ud. Hvad er det, vi gør det? Undskyld, det var ikke meningen, men ja, det var ikke meningen at lave det crafting table. Og vi har simpelthen bare så meget brug for træ, så det kan slet ikke lade sig gøre at spille det. Hvad gør du nu? Jeg laver en dør. På et eller andet tidspunkt, skal vi så ikke bare gøre sådan, at vi lægger det der ind til en server? Det skulle så dejligt være. Ja, skal vi så ikke lægge det der ind til min server, ikke? Okay, kun din server, hva'? Okay, vores server, undskyld. Ind til vores server, og så spiller vi bare sammen på det.
Nå ja, det kan vi også. Jeg gider ikke hoste. Jeg gider bare ikke. Rune, han er så hardcore. Det er ikke det. Hoste, det er ikke noget, man gør. Det er et valg, sådan, man har. Ja. Inden kan man hoste, så kan man lade være. Jeg gider sgu ikke hoste lige nu. Så har jeg bare slim siddende i halsen. Sådan noget ordentligt slim. Connor Banner! Jeg bliver fandme kvært i det der slim. Jeg bliver sgu så liderlig af slim. Livet i mosen. Er den god? Hvad? Er den god? Lidt krimi. Krimi. Krimi og Banner! Krimi. Hånden stok op på motorvælden. Stive, stridende fingre. Stive stridende. Som ville gribe fat. Seriøst. Martin stoppede. Bræt. Han var nær væltet over den. Han bemærkede med at han frøs eller fnøs. Fnøs. Nej, frøs. Okay, vi nok. Kulden ramte ham som et køleslag. Seriøst? Vantro stirrede han på det makabre syn. Hvor der var en hånd. Ja, der er fucking lidt lys her, mand. Kan du slet ikke læse? Hvor der var en hånd. Connor kan ikke læse. Måtte der vel også være et menneske. Hvis der var tale om en afhugning, kunne han ikke se ned i vandet. Martin, jeg gav mig flugt for 2 år. Nej, lad nu være med at komme med så meget pis. Eller altså, det er sådan her. Der er så meget pis. Har du læst hele serien af den her? Ja. Det er bare den første bog for ham. Den første til sidst. Det er god sted. Ja. Det er jo ikke sådan en bog, som også, hvor det sådan fører videre. Ja, det er. Nej, det er i hvert fald ikke. F3, bum! Bum! Det er sgu F3. Det er sgu F3, det er ikke F5 eller 4. Seriøst? Nu fryser jeg lige pludselig. Hvorfor? Jeg ved ikke, for fuldt hånd forhør. Endnu et liv. Forhør, det hedder forhør. Forhør. På forsiden, meget rygter i løvens hule. Her for helvede, jeg vidste ikke, det foregik i en jungle. Nej, en ørken. Det er der. Nej, lad nu være med at komme med så meget pis. Mig? Nej. Det er lapis lazuli. Der er lapis lazuli lige der. Det er utroligt, som vi vælger at sådan. Vi siger det helt anderledes. Du siger lidt spoiled, og jeg siger lidt spilled. Ikke? Du siger lapis lazuli, jeg siger lapis lazuli. Det er sgu fantastisk. Ja, det er fandme fantastisk. Ja, det er godt så. Lad nu være med at komme så mange grotter. Eller det er faktisk pænt nice, men jeg ved. Nå ja, vi har en pakke riddersport lige ved siden af, så var bare totalt smål ud, så kan han sidder og former det nu. Skal jeg lige prøve at lave en dinosaur med det? Ja, gør det. Nu lever han en dinosaur ud af en pakke riddersport. Det er god stil. Så laver vi lige næsen her. Hvad? Vi er kommet fra langt op, men det er fint nok, fordi vi tager bare det her. Jern. Nej. Der er lava. Der er jern. Så næsen, så 2 øjne her. Og så munden hernede. Det var mega ked af det på grund af min riddersport. Chokolade og riddersport, det er sgu så dejligt. Chokolade. Og det skal sige, at dengang der kunne jeg faktisk ikke lide chokolade. Nå ja, en gang der kunne du ikke lide chokolade. Det kan du stadig ikke. Nej, ikke så meget. Kan du stadig lortesvin. Jeg tager lige den der af. Jeg kan godt lide Marabou. Ja, Marabou, det stinker. Det er det bedste. Ja, det er også det, jeg sagde. Nej, du sagde Marabou, det stinker. Ja. Ja, kan jeg sige mit udtryk for det bedste. Det stinker så godt. Det godt. Lige præcis, ikke? Man kan jo ikke stinke godt. Det er ligesom du er grim på den gode måde. Hvor fanden er det så, vi skal op hen? Er det der? Ja, det er sgu så. Jeg bliver sgu så lige. Ej, lad nu være med at ødelægge min